Så optager vi igen, og jeg har sættet den over i high-position. Musikken er samme niveau, som vi sluttede med. Og jeg kan prøve at skrue lidt ned, så kan man se, hvordan instruktørtalen den kommer ind. Nu er den naturligvis baseret på, at jeg sætter kameraet på. Men jeg laver forsøg senere, så vi kan få kalibreret et tal ind på, hvad skal mikrofonfølsomheden være stillet ind på. Der er jo øvrigt nogen, der har udviklet en ekstern mikrofon, hvor de går ind og bygger en Bluetooth-mikrofon ind på, som sidder eksternt på selve kontur på det. Jeg synes, det er en dårlig idé, men altså, hvis det forbedrer lydkvaliteten, så fred med det. Men så må vi også lige være med på, at så er garantiforpligtelserne her altså væk. Jeg siger spejlet, det siger ikke noget. Den kører altså i øjeblikket i fuld HD og 30 billeder i sekundet. Det bliver samme tur som før. Altså, vi vil lave venstresving, måske ikke lige med store forkromede hoveddrejninger, men det går nok alligevel. Åbnet vinduet derovre for at se, hvor meget støj der kommer ind fra siden af, så man ligesom kan danne sig et billede af det. Og lige at filme noget regnvejr måske, så vi ser, hvordan bliver kvaliteten, når vi kigger ud af forhånden i regnvejr. Med vinduesvisker på, og vi har også vores lille højreblik igen. Der er sikkert nogle piger, der vil i den her fase, når de får headsettet på, så vil de jo sige, det vil jeg ikke. Jamen, så er det jo bare en ting. Det er jo at sætte sugekoppen på, og så optage det igen forud. Det man så misser, det er jo faktisk, at man får øjnenes bevægelse med. Kameraet selv spejler, hvad øjnene ser. Og det gør de jo fuldstændig nådesløst, så der er sgu ikke noget at komme efter. Hvis man har glemt at dreje hovedet, så får man egentlig over nakken for det. Så er vi tilbage igen. Og vi slutter oplevelsen herfra. Det gør jeg bare ved at skyde skyderen tilbage.